For nylig var jeg med Europaudvalget, som jeg er medlem af, til min første udvalgsrejse. Og interessant nok, så gik det til Tyrkiet, altså landet, hvor mine forældre kommer fra. Og det var enormt spændende for mig, som dansk politiker, at tage til et land, som jeg kender, og også kan sproget i øvrigt. Det var lidt interessant at se den opmærksomhed, der blev givet til mig, men det var også meget interessant at rejse rundt i Tyrkiet. Dels var vi i hovedstaden Ankara og mødes med masser af politikere herunder faktisk premierminister Erdogan, som snakkede med os og afsatte en hel time for at høre relationen Danmark-Tyrkiet, men også fortælle, at den reformproces, regeringen har været med til at starte. Det var enormt spændende at høre. Generelt er Ankara en meget byråkratisk, tungt byråkratisk by, så vi mødtes også primært med politikere og byråkrater. Men efter 2 dage tog vi videre til Diyarbakır, som er et primært kurdisk, hvor befolkningen er primært kurdisk. Og det var enormt spændende, fordi der fik vi så talt dels med politikere, altså borgmesteren, men også med NGO'er. En af dem var en kvindeorganisation, der hedder Kamer, hvor en initiativtageren er en ung kvinde, som var enormt træt af, at kvinder blev udsat for vold i området, på grund af den situation, som området er i med meget vold og meget usikkerhed. Så er det sådan, at kvinderne bliver lette ofre for vold i hjemmet. Og det ville hun gøre noget ved, så hun startede faktisk en lille organisation helt tilbage i midt-90'erne med det formål at hjælpe kvinderne for at sige fra i forhold til vold, men også at være nogle gode konfliktløsere, hvis der skulle opstå en form for, at mændene derhjemme skulle ty til vold. Og den her organisation er i dag, den havde lige sin 10-årsdag, og er blevet kæmpestor succes, og er også blevet ret udbredt i de forskellige steder i Tyrkiet. Som sagt, og det unikke ved den her organisation er, at den bringer kvinder på tværs af religion, etnicitet, alder, uddannelse sammen, med det formål at hjælpe kvinderne til at hjælpe sig selv. Og det var fantastisk. Et andet engagement eller initiativ, som hun havde været med til at starte, det var at starte en restaurant, drevet af de her kvinder, voldsramte kvinder, så på den måde de også kunne være iværksættere. Organisationen hjælper generelt kvinder, som ønsker at starte deres egen lille virksomhed, eller hjælper dem med at opsøge nogle forskellige folk i forhold til, at det kunne være advokatbistand, eller lære dem at læse og skrive. Så det er enormt, det var enormt spændende og enormt berigende. Jeg blev også meget overrasket over Diyarbakır, som jeg troede ville være meget fattigere, og jeg havde forventet noget helt andet, men jeg blev positivt overrasket over byen. Så endte vi i den store Istanbul, som er en af mine favoritbyer, netop fordi at den er en interessant kombination af øst og vest, og er den her moderne, men samtidig en by med meget fyldt med masser af historie, der går helt tilbage til det byzantiske og romerriget. Og det gør, at det er enormt spændende at gå rundt i især den ældre del af byen. Og her mødte vi også blandt andet forskellige grupper, især nogle folk fra erhvervslivet. Så vi fik alle vinklinger og alle perspektiver, men en gruppe, vi også mødtes med, det var faktisk en religiøs mindretalsgruppe, såkaldte alevitter i Tyrkiet, for at få deres syn på, hvordan det stod til. Og det var også enormt spændende at høre, hvor meget de egentlig kæmpede for at blive anerkendt som et religiøst mindretal. Så det var egentlig en meget interessant sådan en mosaik, sådan en rejse i Tyrkiet med masser af billeder og masser af indtryk. Og det var også enormt interessant at både se, men også få den opmærksomhed, som sagt, fordi jeg havde den baggrund. Så det var en enormt spændende tur for mig, og jeg har lært endnu en gang utrolig meget af et land, som jeg egentlig i forvejen kendte ret meget. Det var en meget spændende tur.